Så er der ikke gået så meget tid, men jeg har lige budt på et fly mere. Det var 10.25. Jeg er ikke vågen nok til det her. Så jeg har lige budt på et fly mere. Jeg skal lige have notes. Fordi jeg tænkte på, at det er nemmere, at jeg har sådan mere de samme flytyper. Det bliver, når jeg har tre forskellige, så det kan jeg ikke overskue. Jeg har nogle gamle og nogle nye, og det er svært at justere prisen på ruten, jo. Fordi jeg kan ikke huske. Og det bliver for kompliceret til mig, og jeg har for mange her. Så jeg begynder lige stille mit kamera her igen. Og der var sådan lidt billig, sådan en lang rækkende her. Den der AR her, en Emperor 190 AR til 340.000. Så jeg har stadigvæk, jeg har 30 af de her fucker 100, tænk på simpelthen, og når jeg leaser nogle bedre, nogle som Emperor 190, nogle af dem her, så skifter jeg simpelthen en route, en flightplan ud. Så tager jeg et eller andet fuckerfly, som flyver sammen, flightplan, på simpelthen flyver kun delrigt de bugars, nemlig, så sætter jeg simpelthen det nye 190 ind, og så sletter jeg for eksempel sådan en flyplan her. Sletter flyplanen, sletter flyplanen, og trækker flyet tilbage, så kan jeg fyre piloterne. Trækker flyet tilbage, men beholder flyet sådan en reserve, så jeg kan købe den gang og lige stue. Så trækker dem tilbage på den måde, bytter dem ud, eller kan jeg ikke overskue, for det, så flyver jeg det nye, den der Emperor 190, flyver bare et nyt sted. Men jeg har også andre, det er jo sådan nogle, det hedder HGV. Jeg har 30 af de her HGV her. Så har jeg to BGV, og en anden type, der flyver hernede. Altså det er en BGV, det er en, der flyver kortere, så tænk på at sætte den der, der er så tilfældigvis lidt længere, sætter den der Embrade 190-18, sætter vi lige dernede, jeg skal lige først skrive det ned, så jeg kan stave til det. Embraer 190 AR, og den sætter vi simpelthen ind. Så sletter vi simpelthen en flyplan. Vi skal lige vente den først, jo. Sletter sådan en flyplan, den her midnat. Jeg kan ikke stave til det der. H-I-R-U-V-A. Sæt dem hernede, men jeg har lavet en. Men jeg lige gør det, der er så 2.200. Nej, så laver sådan notes, og den skal starte midlands. Fordi så sletter jeg simpelthen
den der procent, den der pipeline her, den starter klokken 00:00. Så skriver jeg start. Og det er så den der slet. For at gøre 100. BGW. Og den hedder VTink. AHB. Den skal unleases. Så det flybeholder ikke. Så det der påsætning der. Jeg tror jeg har en der. Jeg har en i forvejen, der lige er lavet. Jeg har sådan en AR her. Chiropatin, det er den anden en. Nej, det er min anden en, jeg kan ikke huske det. Så skal lige vente først, skal lige tjekke min mobil, hvad det er for noget, der kom her. Det er noget med min shopkredit, det logger, de bliver ved med at skrive nemlig med koder, sådan nogle koder, man kan spare der. Ej, det er den der shopkredit, jeg har. Jeg modtager e-mail, de skriver flere gange om ugen med sådan nogle logkoder, man kan spare alle mulige ting og sager. Man skal ikke købe noget der. Så jeg vil gøre det. Klokken er 10:30 nu. Så man gør det, træk den tilbage en efter en, men så der er to. Der er to af sådan nogle fucker, BGB. Lige start med at trække det tilbage, og så unlease det der fly, og så gør det det samme med de der fucker 100. Hver gang jeg leaser sådan et nyt Embraer 190 fly, jamen så kopierer jeg et eller andet flyplan for de der fucker 100 HGB. Kopierer jeg flyplan, og så sletter flyplan. Sletter, så når de flyver færdigt, så skal jeg fyre piloterne. Og så beholder jeg flyet, for det så koster så de der 10-15.000 leasing. 10-15.000 leasing koster, og så kan jeg jo så kan jeg jo købe flyet, enten så kan jeg så unlease eller købe flyet på et tidspunkt. Men jeg skal ikke have 30 af dem, men jeg kan lige beholde dem lige nu, det ved jeg ikke, hvad jeg gør.